PIRLS er et internationalt studie, som undersøger elevers læseforståelse i 4. klasse. Jeres klasse er udvalgt til at deltage. Yes! Spændende. Cool. Okay. Jamen, hvad skal vi så gøre? Ja, det er godt, I spørger. Det skal vi nok fortælle jer mere om nu. I PIRLS undersøger vi, hvordan elever i hele verden læser, og hvad de synes om at læse. I alt deltager omkring 300.000 elever, ligesom jer, i mange forskellige lande. Eleverne i alle landene læser de samme tekster og får de samme opgaver på deres eget sprog. I får dem altså på dansk. Jeres klasse er sammen med andre klasser på omkring 200 danske skoler udvalgt til at deltage i undersøgelsen. Danmark har været med i PIRLS flere gange tidligere. Ikke kun her i 2021, men før det i 2016 og i 11 og også i 2006. På den måde kan vi følge med i, hvordan elever i Danmark læser i dag og hvordan det har været for nogle år siden. Ved den allerførste internationale læseundersøgelse i 1991 klarede Danmark sig rigtig skidt. Derefter kom der mere opmærksomhed på, hvordan børn egentlig lærer at læse. Og siden har vi faktisk klaret os meget godt. Med jeres klasses deltagelse hjælper I med til at skabe debat om, hvordan læseundervisning i fremtiden kan se ud. Okay. Det lyder jo fint nok. Ej, men skal vi så lave opgaver igen eller hvad? I kan tage det helt roligt. Det skal nok gå. Opgaverne består af tekster, som I selv skal læse, og af spørgsmål til teksten, som I skal svare på. I får hver især også nogle spørgsmål om jer selv, og hvad I synes om at gå i skole. Det tager cirka 2-3 timer at være med. Undersøgelsen kræver ingen forberedelse, og I kan være helt rolige. Vi skal nok forklare det hele, når I skal starte. Og for at være med, skal I bare gøre det så godt I kan. I vil i klassen få lidt forskellige opgaver. Nogle af jer vil læse tekster, der er lidt sværere, og nogle af jer vil læse lidt lettere tekster. Og i nogle klasser skal eleverne læse teksterne på papir, og i andre klasser skal teksterne læses på skærm. På den måde kan vi finde ud af, hvordan I 4. klasse i hele Danmark læser på forskellige medier. Det handler altså ikke om, hvor gode I hver især er til at læse, men hvordan I som elever i 4. klasse læser. Vi spørger også jeres forældre om, hvad de synes om at læse, og jeres lærer og skolelederen om, hvad de synes om skolen. Og så bliver det vores opgave at beregne alle resultaterne. Vi, det er forresten Simon, Louise, Katja og Sofie. Alle jeres svar og de svar, som jeres forældre, lærer og skolelederen har givet, kommer vi til at regne på og analysere. For både politikerne, skolen og lærerne kan læse om, hvad der kan hjælpe jer til at læse endnu bedre og hvad vi sammen kan gøre bedre, skriver vi alle resultaterne ned og sender vores rapport til dem. Vi vil rigtig gerne finde ud af, hvad vi kan gøre for, at I bliver ved med at være gode til at læse, og I har mod på at blive bedre, og I kan læse tekster i skolen, som I synes er spændende og sjove. Vi glæder os derfor meget til at læse jeres svar. Vi ser allerede nu frem til at kunne fortælle om, hvordan det hele er gået. Mange tak for, at I vil være med. Vi ønsker jer rigtig god fornøjelse. Jeres PIRLS-team i Danmark.